Så skal vi lige tage frem til, hvor mange ærter, og tage ærter i... Руками не пользуемся. Man må ikke bruge hænderne selvfølgelig, men det er selvfølgelig ikke en ært, det er en korkbrug. Да пускай запоёт по стулу. Så ja, ved hjælp af ballerne, så må I Не выкинь. Og der er ikke, altså der er forskellige antal på jer alle. Skal vi alle sammen gætte, hvor mange Så I der skal er? gætte, Og det er ikke er der. Det er sikkert, at hun kan lave. Det er mærkeligt, men du skal bare køre nærmest tilbage. Så skal du se, hvor mange der er. Åh, det er godt. Jeg har ikke fundet på det her, hvis så... Ikke nu, ikke nu. Så går I gang. Vi er alle sammen forskellige? Ja. Så er det de også skidt om dig. Vi går med her. Hvad har du? Så rejs dig. Тут? To. Тут! Jeg har en, tror jeg også. Yes. Yes. Anders, du gør. Og Sinja. Nej, jeg skal lige. Okay, jeg tror, jeg har en rød. Ikke en halv. Nej. Okay, jeg har en. Jeg har to. Du har to. Ja. Og sidste. Hvor meget du ikke kan. Så er det lidt roligt. Jeg har været her til 2 timer. Jeg har